Hej. Jamen, så er det jo på søndag, vi har tartelettesøndag. Vi har lavet rigtig mange tarteletter, og vi har lavet to forskellige slags fyld. En med høns og en med rejer. Kom på søndag og spis dig med de tarteletter hele dagen fra kl. 12, når vi åbner, og indtil vi lukker sidst på aftenen. 97 kroner for det hele. Vi ses.